The rhythm, the rebel, without pause, I'm lowering my level. Yes, the rhythm, the rebel, without pause, I'm lowering my level. Yes, the rhythm, the rebel, without pause, I'm lowering my level. Yes, the rhythm, the rebel, without pause, I'm lowering my level. Det er overhovedet ikke farligt. Vi har snakket med arbejdstilsynet, og de har sagt helt i år. Og det er også imod et toiletforhold. Jeg havde jo forestillet mig noget med, at vi skulle stå og danse på et vandfald. Det blev egentlig rigtig til noget, men jeg kunne ikke få den store frysemaskine installeret, som jeg gerne ville. Jamen, jeg ved ikke, jeg er ikke helt stolt af situationen i øjeblikket. I tilfælde, at der er nogen, der får en generator i hovedet eller lignende. Nej, jeg tror sgu ikke, den render nogen steder. Det må nok indrømme. Vi skal have 1 million mennesker mindst til Love Parade. Vi har 3 chancer, så det er det første. Og vi har brugt 1 million mennesker. Vi har allerede brugt 2. Så det er sidste chance. Ellers så får vi et rødt kryds på trukken. Ja, så får vi den aldrig solgt til Japan. Vi prøvede sidste år og spillede Love Parade Unplugged. Så fik ind de røde kryds, drejede pladen rundt og fik op og nede med fingre. Men det kom ikke så mange mennesker, det gik ikke så godt. Jeg har haft Toxic Vikar i et par år. Jeg har det ikke med, men jeg har det til at ligge hjemme på terrassen. Ja, det er godt. Det er godt, drenge. Jeg startede en ung alder allerede med vitaminpiller i børnehaven. Så fik jeg pædagogerne. Det eskalerede en overgang i fritidsklubben, hvor vi så fandt ud af, at det faktisk også smartere og billigere at tage i taxi. Men det ville også være alt for kedeligt at bo på landet, hvis man ikke tog i taxi. Altså, hvad skal jeg ikke prøve det her derhjemme? Fordi altså, jeg kender nogen. Jeg vil ikke tage hele æren for det. Det vil jeg ikke. Det kom med en sen nattetime til os, at Ulstrup havde lidt musik, om vi så må sige. Det er jo dumme kasse volumen 2, dem der, ikke? Masser af volumen på det hele. Og så se her, der har vi brugkobbel, forstærkeren, der skal på. Det er så letvægts metalbøjle, der er galvaniseret ned ved Herning Varmegalvanisering. For rå power til hele Love Parade, ja. Jeg skal lige konferere med mine arbejdere. Hvad siger I? Ja, nu skal jeg lige op og afmontere. Vi regnede simpelthen med at kunne spille hele lortet op med omkring 10 megawatt. Derfor har vi jo taget vores egen uran-generator med her. Man kan sige, at den kan levere en ordentlig spandkul. Det svarer til, hvad Barsebäck kan levere. Den kører med en fissionsreaktor på omtrent 4 megawatt. Så har vi en backup-generator herover, som kører med 6 megawatt, og vi har regnet med at have dem begge to til. Når man lige suger til, så rykker man. Igen! Kom nu! Jeg har sat suger på. Igen! Ja, lige nu hænger jeg så ude i Chelsea-ovnen. Det her, vi hænger ude, inden vi går amok, så lader op til selve Love Parade. Det er sådan en spil Love Parade, tænker jeg, fundet på selv. Så vil lige have sådan der, helt klar til dig der. Ja, den med remoulade i, kan jeg se. Ja, den er god. Ja, den kan vi godt lide. Der var en drik til dig der, og laver jeg lige en mere. Ja, de sælger godt her. Ja, det var også en god en, den her. Jeg tror, vi skal prøve med lidt af det her i. Så tager vi lige troen og så spiller vi en session for folk, hvor jeg så ligesom bliver oplevet lidt dømt ud og så ved ikke, hvor meget vi kan rundt i regnet med, der er 20 millioner cirka. Der er nok 30. Jeg har talt dem i hvert fald også. Der synes jeg, der var 20 millioner. Skal lige have en runner til at køre DJ Fitmark ud til sættet? Hvis jeg lige kunne blive kørt ude, til troen derude, så jeg kunne ud og spille. Vi er lige nu på vej ud til sættet, som skal foregå ud i folkemængden, hvor jeg er opløftet på den tro. Jeg håber, det bliver godt. Det bliver Monogrooves fra Fyn, minimalistisk musik fra Holland, tysk trance, og så havde jeg regnet med Chilzone-bilen her. Alt sammen mixet sammen med dejligt af mig selvfølgelig. Så lige sæt hastigheden lidt ned, jeg kører i alle folkene. Stop. Nu går jeg så ud her. Regner med, at folk er helt med på mit sæt. Vi ses derude.
der. Vi har fået så meget godt respons på. Der har været respons over hele linjen. Befolkningstilslutning omkring det her projekt. Det har været enormt. De er rigtig glade for arrangementet. Musikken, den er sgu fed, det er den altså. Der var nogle enkelte optrædener der, som ikke var så fordelagtige. Dansemedicin er nok ikke det, som er hovedformålet med det her træf, men man kan jo aldrig nogensinde komme udenom det. Man glemmer sgu mange gange, man har været, og det føles som om man er her hele tiden. En moderat blanding, den er altid god. Det kan man ikke se sig fri for. Det kan jeg ikke huske. Det hele, det er bare så cozy, og det er bare så fedt. Motherfucker in the house, fuck that. Motherfucker in the house. Motherfucker in the house, fuck that. Motherfucker in the house. Motherfucker in the house, fuck that. Motherfucker in the house. Motherfucker in the house. Styrkerne er på vej, chef. Det må man sige, ja. Og vi kommer forbi Djursholm lige om lidt med totalstyrker. Det sover helt i år, jo. Jeg vil aldrig sætte en kaninsover, vel? Det er fuld energi, det er så fuld af rød. Jeg drikker nok med vand, så jeg tror ikke, at der sker noget. Det gik godt. Det gik godt. Jo sådan, Jesus kom jo og stoppede os. Jesus kom på cykel og stoppede. Ja, han kom og stoppede os på en cykel. Var han utilfreds med forholdene til Love Parade? Nej, ikke rigtigt. Han synes bare, at vi larmede lidt. Så men bliver succesen gentaget til næste år? Det gør den helt sikkert med meget større, og så skal vi blæse Jesus til helvede. Det er vildt det her.